Det tror jeg skulle køre fint nok, det der. Må jeg se? Ja. Og du har fået penge på det? Ja. Ja, hvem der er vådt? Det er udfordrende, når det er som ude, hva'? Ja. Det er Jenny, hun har ikke lige rigtig dæk på. Hun har almindelig landevej. Åh. Oh. Ja! Og mine stræber. Ja, det kan godt være glat, så. Ja, så det er noget rigtigt ord. Nå, ikke bade nu. Ikke bade. Ja. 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 Åh, oh, fuck. Der var en pind. Det er der gang i pulsen. Ja. Det er sgu nok. Åh, hvad skete der til? Det var min pedal. Så hænger vi lige på det. Thank you.
vente på jer. Vi kan så ikke så sjov ud. Jamen, jeg har det heller ikke særlig godt lige nu. Så, men du giver jo alt for meget. Det er ikke, jamen... Så ser du ud her lige ud her. Og i det der sten, hun står der. Ja, så er det der med, at... Du er også oppe af bakken, så lige før du kommer hurtigt op ad den. Men jeg ved ikke, jeg ved sgu ikke, hvad jeg får energien ned i benene til, fordi jeg plejer at styre. Ikke igen, mand. Ja. Ah, lort i øje. Ja. Ah, pis. Så du, hvor mange gange jeg skred ud? Jeg er totalt ukoncentreret. Jeg er godt nok færdig med mine arme, mand. Ja. Og mine arme, de er helt færdige. I håndleden og hænderne. Nå, det er med her. Ikke mere energi i armene, mand. Det er ikke hæmmer, mand. Du skal stå, ikke? Der kommer gæster i skoven. Ja. Det er der røvligt, der er sådan en. Ja. Nej. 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 Jeg siger, jeg tror, jeg har mange blå mærker, når jeg kommer hjem. Har du vældig igen? Fik du det med? Nej, jeg var foran jo. Nej, du kæmmer hold. Ja. Det er derfor, jeg vil bedst køre bagved. Jeg skader med mig ikke. Det er der, du skal ikke. Fylde, hvis jeg skal bare ud over fyret. Ja. Kan jeg tælle lidt? Så tager jeg bare lige huset og sætter op på kalotten. Den kører da godt. Åh oh, ja! Det er der med, at vi er blevet tungt, mand! Fordi jeg... Nå, det er ned, ikke? Er det sådan? Op og stå og slip bremsen! Hvad fanden, træet? Hvad skete der der? Du er ved at have brede dæk på, Sten. Hvad siger du? Du er også ved at have brede dæk på. Ja, det kunne jeg prøve at følge mig. Jeg hænger lige på dit baghjul. Så har jeg lov til. Nu skal jeg forbi.
Ind op. Jeg har fået det! Ja, det var godt, at jeg lige tog kameraet, hva'? Oh! Ja, jeg måtte løfte baghjulet hen, så det passede. Det var kun forhjulet, der havde ramt. Og Lars, han synes, den er så sjov, så han tager lige en gang til. Åh, Fred, han er druknet i sit gearskifter. Hvad så, Fred? Han er druknet i sit skifter. Muk, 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 siger det. Den ligger fra her, hvad? Okay. Look, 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 look. Vent for. Hør. Kan vi tage sig ned, Fred? Det går sgu da meget godt. Hvor kæft, hvor er hun på skidt, mand. Men du har altså noget at drikke, mand. Jeg har ikke vand, mand. Det er en lille gøjne. Jeg har ikke noget. Kan jeg købe sådan en endnu? Ja, jeg købte sådan en. Jeg har ikke sådan en rigtig fancy. Det var bare sådan en lidt mere fancy efter den anden. Nå, om der er kaffe og kakao, og så er sådan noget, der er lidt rundt med kakaoen, så er der også lidt. 7.23, 5.52 i gennemsnitsfaren. En time og 18. Ej, den er ikke stærk, den runde. Det er kun 7. Hvor de var lang tid, ja. Den er igennem, synes jeg.